altså ved at være syg, tænker jeg, i den her serie. Der var lidt tid. Der var lidt tid. Ja, hvad skal målet være så? Vi lavede et rigtigt hus. Kalder du ikke det her rigtigt? Absolut. Vi skal færdiggøre det. Ja. Glas. Ja. Tag. Ja, jeg har en dør her. Se. Prøv at se. Der er en dør dernede. Der. Ja. Det skal også have en. Og ikke monstrene. For det har de ikke lov til. Nej. Ja. Det er kun noget, man bliver sat måske. Jeg har en bedre. Ja, okay. Hvad har fået knogler? Har du fået knogler? Ja, og der bor hunde tæt på. Der. Eller, Jeg har lige været ude, der bor hunde. Nej, ulv. Nej. Åh nej, der er et ulv, den går i gang med en jagt. Det er derfor, den ikke kommer. Men de har kun fået 2. Ja, men nogle gange har jeg fået en ulv på 1. Ja, men det er meget sjovt. Det er helt umuligt. Jeg fik den! Nej, jeg fik den ud på den der vej. Nej! Og hvis man kunne, så lade være med Han sætter den fint. Jeg sætter den udenfor som vagten. Nej, så dør den. Jeg kommer ind med den. Hvad sætter den fint? Det må være, hvis du vil. Hun har aldrig kaldt den 3 gange, så det må blive vant til det. Nej, kom, du skal over og dræbe de der. Så nu slår jeg den her. Vi har nej, nu har vi en, der kan dræbe, der bliver smadret jo. Ja. Vi skal faktisk sørge for at tage noget. Ja, men så ved jeg, om det ikke selv står det. Det gør jeg, fordi jeg har ikke en hund. Men så har jeg noget, som jeg hurtigt kan få med af. Det skal så bare det tilfældet. Det er jo Der er både en lille jeg synes, at hun har ret meget med. Nu er det et flot legebål. Prøv at se. Er det flot? Jo! Lige her på den anden side. Så bliver det kun plads til de 2 sider. Jeg stjæler 3. Nej, det er ikke noget. Den må bare teleportere mig med at teleportere sig med at vinde. Eller op i vores træ. Den kan ikke komme igennem døren. Nå. Min bitte hund. Nå, kommer der snart med det sat der. Helt øverst oppe på ordenen. Ja, faktisk også nu. Okay. Nå, au. Vi har også en rille over. Ja. Men ja. Hvad mener jeg? Vi skal bare brænde 3. Kan man egentlig brænde en pil? Nå, det finder jeg ud af nu. Jeg skal lige give. Det er jo spild af maden. Hvorfor? Det var noget, jeg kan fange. Jeg har 4 stykker. Men ja. Ja. Jeg har allerede et stykke glas. Nej, kan man? Ja. Men der ligger inde i. Altså, i en ovn kan man jo godt. Men der ligger allerede inde i. Hvad? Endnu en. Men hvad skulle vi bruge det til? Hvis vi skulle brænde mere glas. Jamen, det kan man ikke med pile. Nå, jeg har brugt 3. Når vi skal sove. Det er let. Det er ej. Prøv at se, hvad det gør. Kan du ikke se det inden? Jo, det er. Nu er det. Nej, det er ikke. Jeg mener, det er det. Ja, men jeg har også det.
For det er det nu. Jeg skal lige op og lægge den. Mens vi sover. Hvor hyggeligt. Ja. Kom nu. Det er den sagt. Ja. Ej, godmorgen. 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 Jeg tør ikke gå ned. Har du en le? Nej, selvfølgelig har jeg ikke nogen le på mig. Altså, hvem tror du lige er? Ja, det er jo det. Manden med le? Nej, det er lige på Er du lige, der kan lave det? Nej, shit. Vil du til at lave? Jeg har lige lavet sådan en flugt en gang til, når vi skal ned og tjekke, om der er mønstre eller hvor. Ja, Eller følge det. men det har jeg jo også selv. Det har jeg også selv. Jeg har også selv en flugt en gang. Når vil du så have en le? Så du kunne blive mand med len eller dame med len? Tag den ligger der. Jamen, det var creepy. Ja, det er derfor, du bare skal have en le. Den ligger jo bare og ler. Den er jo god, hva'? Det var jo sygt dårligt. Vil du have en le? Den ligger og ler, og din hund overvejer at spise den. Nå, og det er stadig der. Jeg har lige kastet den Jeg der. troede, den var derinde. Det var den også, men jeg har lige kastet den der. Jeg har fået kød. Jeg har fået kød. Har du seriøst ikke mere glas? Eller sten, sand? Nej. Det skal vi jo bruge. Vi skal bruge. Jeg er død. Nej, du er ej. Du er ikke død. Yay, vi havde nok. Skal jeg lige svømme ned på bunden af det her hav, fordi at, man kan bruge tang til at brænde? Skal jeg? Ja. Ja, faktisk, ja. Nå, okay. Prøv at se. Jeg kan vel godt nå én gang. Ja. Man kan spørge dig havmonster. Det ved jeg, det er derfor, jeg siger, at jeg kan godt nå. Du bliver der, Muffy. Nu kigger vi lige lidt ned og bare bliver ved med at kigge ned hurtigt. Ellers nu bare. Vi bliver med at kigge ned. Skal I se, jeg kan nå det. Fordi det ender bare oppe i toppen. Ja. Okay, jeg har lige taget 3. Nå, men nu bliver jeg også bare jagtet, kan jeg se. Jeg svømmer lige ind, og så kan jeg komme hen på den. Jeg har allerede 8 stykker. Ja, fedt. Du skal bare, du kan brænde dit tørvetang, ja. Nej, den kommer op til mig. Hvad skal man bruge tørretang til? Til at brænde. Du kan lægge det inde i ovnen. Så brændes, den kommer. Du ved, jeg vil ikke komme op. Det gør den bare. Hvor meget har du startet? Hvor meget har du startet? Det ved jeg ikke. Jeg skal lige samle alt, siger jeg. Du må lige, jeg bliver altså jagtet. Det gør jeg altså også her. Nå, det er det. Jeg bliver altså også samlet jagtet af monster her. Monster! Væk med dig! Kan du se din skærm? Nej, det kan jeg nej. Der er du. Jeg får også løber. Det går ikke specielt godt. Du skal have en million syg. Jeg har 30 stykker tør. Fedt. Det er egentlig fedt eller ikke fedt. Det er lidt fedt. Din ulv har hjerter. Din ulv vil gerne have fedt. Jeg vil lige have nok knogler til at få en ulv til mig. Og så kunne vi få en lille ulv. Jo. Eller ulve. Vi kunne stadig få en. Ja. Det er godt. Ja, i ejeren i hvert fald. Ejeren. Det er så godt. Den er skildpadden. Det er præcis den. Den svømmer rundt der, og så teleporterer den så dertil. Okay. Det var altså lidt mærkeligt. Nå, nej. Der er en rev der.
Det er også skildpadder bare. Nej. Shit, du må ikke sætte den op, så dræber han mig. Lad være. Ja. Det er bange for det. Nej, jeg er bare bange for det. Vi ser den har ikke rød. Jo, den har. Den går efter mig nu. Giv den lige noget. Nej, må jeg give den noget kød så? Så glemmer den alt om det. Jeg prøver at se, om jeg kan de andre få. Det kan man godt. Så længe den er til. Bare den som til at gøre. Godt, nu er den også din ven. Skal vi se? Nej, du skubber den ud! Den gør, så den ikke sitter. Gå der baglæns! Gør, så den ikke sitter. Nej! Nu er den død. Hvad har du gang i? Du skulle ikke gå der. Nej! Det døde du også. Nå, så kan du mærke, hvordan din ulv havde det. Nå, men jeg prøver at få den til at stå. Ja, helt sikkert. Du prøvede bare at skubbe den ned. Det er meget, der skal have sådan. Ja, ja. Jeg vil bare tage det, det kan få ned. Vi så det ikke noget. Der er en ny ulv! Jeg har der til. Nu er det så, hvad der skal. Det var din skyld. Du har lige dræbt dig. Nej, det var en ko. Det var en ko. Det var en god. Det var en god. Nej, der må være noget sådan bonusnød. De andre skal lave noget billeder. Det var bare ikke dræbt dig nu. Nej, men det var jo ikke også noget dræbt. Det var fordi, så gjorde det nogle gange. Nej, skeletter kan ikke dø. Nej. Babyrev! Jeg kan have det. Ej, det der træ kan du huske i en anden verden. Jo, det var et lille træ. Der spawnede seriøst et crafting table. Nu har jeg bare lige taget et stykke træ fra et lille træ. Angående det der crafting table, ikke? Det er dig. Nej. Jeg kommer til at tage det og smide det væk. Den gang. Ja. Men det er vores lykketræ. Det har jo ikke den der. Så det her er vores nye lykketræ. Vi skal snart til at sige farvel. Også til den her serie. Jeg skal bare lige finde på det. Men mindre at I gerne vil se mere på den her serie, så kan I skrive det til os. Ja, men vi kommer altså ikke til at gøre mere på den, men vi tror, at vi sådan Skriver, at I gerne vil gøre det. at de savner vores serie. Ja. Og den kommer nok til at hedde 13 ud, den her serie. Ja. Og der har jeg sat et stykke træ på lykketræet. Så hvis vi er sure, så gør vi sådan der. Bam! Indtil det sure. Men så siger vi lige Ja, jeg skal lige finde hjem, og så kan vi godt sætte mig med. så i dag. Ja. Og når vi er kommet hurtigt. Hvis hun når at komme. Hvis hun når at komme, så kommer vi. Ja, til længere væk. Jo. Ja, vi ses på den her video, og vi håber, vi ses i næste video. Vi tager lige en skildpadde med til farvel. Ja, okay, så har man lige her. Og farvel og vi ses i næste video.